Generelt en god første halvleg. Jeppe, du gør det godt. Og Per, det er også godt. Så bare nu, alle sammen. Per, det er også godt. Hold øje med det. Okay? Find ud af, hvornår det er det rigtige tidspunktet at angribe, og hvornår det er det rigtige tidspunkt. Bravo!
Ja, nu er det ikke sjovt mere. Oh!